Jeg er Hanne Bo, og jeg sidder her i Livsglædecenter. Og der er simpelthen så heldig, at jeg har fået lov at komme hver tirsdag. Og hvad er det så, jeg skal her? Ja, det er sådan, at jeg er lige på nippet til at være færdig med min uddannelse som ansigtszoner- og refleksterapeut. En uddannelse, som er kendt over hele verden, men sjov nok knap som meget i Danmark. Det er det på trods af, at det faktisk er en uddannelse og en behandlingsform, som er udviklet af en dansk kvinde, nemlig Lone Sørensen. Og det er også Lone, som jeg er i uddannelse og er blevet uddannet af. Ansigtszoner- og refleksterapi er en behandlingsform, hvor vi ser på årsagen til dine symptomer. Altså, hvorhen i din krop fik du din første blokering, som siden har gjort, at du faktisk kommer til at stå med nogle symptomer den dag i dag, som for mange af os ikke er særlig rare. Det kan være astma, det kan være hedeture, det kunne være ondt i dine skuldre, det kunne være alverdens ting og sager. Det går jeg så ind og undersøger, og det foregår alt sammen i ansigtet indtil videre. Og jeg finder ud af, hvor er din blokering henne, og så går jeg simpelthen ind via nogle forskellige teknikker og arbejder med den blokering. Selve behandlingsformen er bygget op over dels Inka-indianerne. De havde de har et system, hvor de går ind og afbalancerer kroppen, så man får en sund krop. Vi er inde over nogle medianbaner, nogle medianpunkter. Vi er rigtig meget ind over nervebaner, fordi det er sådan, at mange af de ting, som vi døjer med i hverdagen, dem kan vi faktisk gå ind og få afbalanceret og rettet op igen, hvis vi bare får fortalt præcis kroppen, hvor er det henne. Og det gør vi allernemmest ved hjælp af nervebaner. Så der vil være nogle nervepunkter, som jeg går ind og arbejder med, og går ind og får sat i balance igen. Det kan også være nogle forskellige punkter i ansigtet. En metode, der hedder Yamamoto, som også er kendt over hele verden, hvor man også går ind og kan få afbalanceret det. Så det vi gør, og det jeg gør, det er, at jeg afbalancerer og jeg regulerer, og jeg stabiliserer din krop, og på den måde forhåbentlig får dig tilbage igen, så du kan få et sundt og rask liv, og få dig hjulpet af med de symptomer, du nu går rundt med. Jeg laver første gang en behandling, hvor jeg går ind og undersøger dit ansigt, og finder ud af det, og ud fra det laver jeg så en behandlingsplan, såfremt du ønsker at prøve den her behandlingsform. Udover det, så er den super afslappende, og man har det bare rigtig godt bagefter. Så jeg håber, du får lyst. En af dem, jeg har i behandlingsform eller i et forløb, det er Sandra, som har Livsglædecentret. Og ellers har jeg arbejdet med nakkeproblemer, lændeproblemer, manglende smags- og lugtesans efter corona. Hormonelle problemer, hedeture, overgangsalderen. Ja, der er masser af muligheder. Det er kun dig, som skal give mig opgaven. Jeg håber, vi ses. Og mine oplysninger, den kan du se her. Du kan både skrive til mig på Facebook, altså Messenger, eller du kan skrive til mig på telefonen. Og det bliver hver tirsdag her i Livsglædecentret. Så jeg håber, at det også for dig at se. Skriv.